Det, der er vigtigst, det er, at man begynder at se tingene meget mere nuanceret og i et meget større perspektiv. Jeg tror, vi skal til at tænke rigtig meget i den cirkulære del af koen. Så når vi får udnyttet ikke bare alt det, koen laver nu, men vi får udnyttet det i sammenhæng med resten af landbruget. Og solen stiger af jorden imellem oksernes horn. I et bæredygtigt fødevaresystem, så har de store klovbærnedyr en virkelig vigtig rolle. Det, der i essensen i det, er, at vi skal have det færre af dem, end vi har nu. Den skal have flere funktioner. Enten skal den have at lave kød, og så samtidig lave en god natur, eller også skal den have at lave mælk og kød, og måske, hvis vi er heldige, god natur. Vi snakker så meget om, at vi rigtig gerne vil have liv i jorden, og det er jo kvæget, der skaber liv i jorden via deres gødning og ved at indgå i sædskiferne, og så de plantebaserede produkter så også indgår. Vi skal ligesom have sat det i et nyt lys. Vi skal blive klogere på, hvad er det, kødet kan bidrage med på en klog måde i forhold til den måde, som vi har spist oksekød på tidligere, som har været mere sådan lystdrevet og drevet af vores sansers trang til umami. Jeg tror på, at kød kommer vi til at tale om, ligesom vi taler om energi. Der kommer til at være mange forskellige former. Det er den verden, jeg ser slagteren gå ind i. Jeg synes, oksens rolle i fremtidens fødevaresystemet hører sammen med produktionen af mælkeprodukter, vores smør, vores creme fraise, vores fløde, og så det overskud, der er, hvor det skal spises. Oksen og koen er super vigtige i fremtidens fødevaresystem, fordi den kan så meget. Den kan jo både give os mælk, og den kan give os noget rigtig lækkert kød. Så den giver os masser af gode proteiner på baggrund af noget, som vi ikke selv kan spise som mennesker. Det vi godt kunne tænke os angående oksens fremtid, det er, at vi får noget mere velfærdskød. Forstået på den måde, hvor det blandt andet bliver givet lidt mere omsorg med dyrt, og at vi kan få noget af det for eksempel af krummåden. Og så kunne man jo godt sige, at vi tog noget mere konsekvens af, at vi ikke skal have så meget importeret kød. Man er nødt til at lære folk, starte med børnene, ikke? Også at sige, jamen kvæget indgår som en naturlig proces i hele vores fødevareproduktion. Vi skal være bedre og dygtigere til at kunne lave vores oksekød, og vi skal ikke tage det for givet længere. Så vi skal opgradere oksen lidt til at være noget særligt. Den viden, jeg tror, der er allervigtigst, det er, at man begynder at se tingene meget mere nuanceret og i et meget større perspektiv. Altså jeg synes, vi tænker og snakker i søjler, og jeg tror, vi er nødt til at brede det meget mere ud. Og det er i og sig ikke kun på grund af oksen, det er teknisk set på grund af jorden. Så hvis jeg skulle sige det set fra min forskerstol her, så tænker jeg, at der er behov for, at vi nytænker, også inden for forskningen, og vi begynder at tænke i, hvordan vi kan gøre tingene anderledes. Og det gør, at vi bliver nødt til at stille nogle nye slags spørgsmål. Jeg tror, det er ekstremt vigtigt, at folk de lærer at lave mad på måske ikke en ny måde, men på en anderledes måde. Så man lærer, hvordan kan man bruge meget mindre kød, men det kød, man så også bruger, det forhøjer, det intensiverer smagen af resten af retten, men også at det lille smule kød, vi bruger, at kommer fra noget ordentligt og noget produceret forhåbentlig i Danmark, men også selvfølgelig økologisk og så bæredygtigt, som det overhovedet kan blive. Jeg tror, for at oksen skal have en god indflydelse på tallerkenen, skal man have forståelse for hele dyret. Altså, hvornår serverer man skankene, og hvornår serverer man halerne, og hvad for nogle arrangementer har man højreb til, ligesom man ligesom får brugt alle delene af dyret på en fornuftig måde. Noget af det, som jeg tror er rigtig vigtigt, det er, at vi får snakket noget om, hvordan kan man snakke om proteiners opbygning og proteiners mætheds- og appetitregulering. I forhold til så, hvis man skal have for eksempel unge mennesker til at fravælge mere kød og specielt oksekød, jamen så skal vi sørge for, at de ved viden om, at hvad kan planteproteiner så gøre i stedet for, og at man også kan blive mæt af det. Jeg tror, det er nødvendigt, at vi begynder at se på, hvordan det er, at oksen den fungerer, når den er uden for stallen, i stedet for det, vi arbejder med nu, hvor vi taler meget om, hvad sker der inde i stallen, hvordan kan vi inddæmme alt det, som koen udleder, og hvordan kan vi mindske udledningen af metan, så tror jeg, det er vigtigt, at vi begynder at tale om alt det, som koen gør, når den er ude på marken, altså at den bidrager til øget fotosyntese, når den æder græsset, at vi kan tale om, hvordan den får bundet kulstof, i stedet for at kun at snakke om udladning, så kan vi snakke om, at den også giver noget tilbage til jorden. Det er en anden måde at tale om det på, og det er det modsatte af det, vi gør i dag, hvor vi kun taler om koen som en forurener og som en udleder. For at passe på vores lille verden, så skal vi jo have lidt mindre kød, men større noget mere grønt ind.
Og det kan man jo blandt andet få noget mere udbytte ud af ved at få nogle ordentlige produkter. Og det gælder jo både fra den plantebaserede og også fra okseproducenten. Altså det er ikke spor svært. Vi skal bare holde op med at tro, at fordi vi holder op med at spise korn, så har vi simpelthen ordnet klimaproblemerne. Så skal vi lige slå et lille slag for, at folk de tror, at de skal spise udenlandsk kød af tyre, og det er noget braskød. Så vi skal sådan set også lige have fortalt dem, at studekød er det, der vinder de fleste spisepriser. Jamen, det gør vi jo ved for eksempel at være en del af sådan et event her, hvor vi prøver ligesom at italesætte, hvad er det, der er svært, og hvorfor er det, at nogen ligesom lige pludselig står i sådan en enten-eller situation. Der er så mange gode ting i oksekødet og i oksen, som vi skal have fortalt, så der bliver et mere nuanceret billede af, hvordan det er, vi skal have oksekød på tallerkenen i fremtiden. Jeg spiser ikke kød, som jeg ikke kan identificere, eller som jeg ikke kan få svar på, hvad oprindelsen er. Min krop har det godt alligevel, selvom at jeg ikke spiser særlig meget kød, for det er ærligt talt meget svært at finde ud af sådan en helt lige linje altid. Vores forsøg på at skabe en forståelse for hele dyret er at fortælle det dygtige personale, kokke og slagter, at der er andet end hakkekød eller ribeyes på et dyr, og så vise dem, hvad for nogle variationer der er i det, så man på den måde kan blive lidt kreativ i at begrænse sit udvalg. Der er meget rigide regler omkring natur- og vandbeskyttelse og afsætning og støtteordninger, som gør, at selv dem, der har lyst, ikke altid går i gang med at prøve at producere på en mere naturvenlig måde. Og så tænker jeg, at hvis nu vi kunne prøve at finde nogle løsninger, hvor vi kunne lave op på vores måder at spise på og tænke på og producere på en måde, sådan, så det gav mening i forhold til bæredygtighed. Vi arbejder i feltet imellem landmændene og forskning og udviklingen. Altså at vi prøver ligesom på at stimulere landmændenes udvikling, så at de kan følge med tiden. Altså, og samtidig få i gang sat den dokumentation og den forskning, der skal til for, at man kan se, hvad det er for en forskel landmændene de gør, når de laver bo-management, og de passer deres dyr fornuftigt og sørger for, at de kommer ud for græs og udfører de her vigtige samfundsopgaver. Vi arbejder rigtig meget med at gøre produktionen mere klimaeffektiv, så der kommer mindre klimaudledninger. Vi arbejder rigtig meget med den generelle bæredygtighed i kvægproduktionen. Og det handler jo også om biodiversitet, som også er noget, vi snakker rigtig meget om. Ja, vi er faktisk derhen, hvor vi skal bruge så meget grønt som overhovedet muligt, men der er ikke sagt, at vi ikke bruger okse også, fordi vi skal have noget umami, hvor vi skal have noget, hvor vi vil sige, at vi kan få noget dybt i visse ting og sager. Der bliver vi altså nødt til at bruge noget okse. Det har været vanvittigt spændende, og vi har hørt masser af vinkler, som jeg sådan set ikke var vant til at høre. Jeg har fået det ud af at deltage i dag, at jeg har mødt utrolig mange dedikerede mennesker. Og jeg har mødt på tværs af hele oksekødsbranchen, har vi kunnet tale på kryds og tværs. Og det, jeg har oplevet ved de grupper, jeg har siddet, der er der ingen tvivl om, at alle har det på hjerte, at de godt kan se, at oksen har en plads på tallerkenen stadigvæk og i vores samfund. Men de er også alle sammen klar over, at det skal være på en anden måde. Jeg synes jo, det er sejt og modigt ligesom at tage debatten op, og så får jeg ligesom det ud af det, at opleve, hvordan at man kan se så forskelligt på hele den her sammenhæng omkring oksekød, og hvordan vi måske kan blive bedre til at mødes og forstå hinanden, når vi ligesom får lagt det her, for mit vedkommende, nogle mere videnskabelige principper på bordet, og nogle andre ting, som måske heller ikke lige er noget, alle og enhver går ved, så vi ligesom kan samle viden og erfaringer. Jeg synes, det er dejligt at være til et arrangement som det her, hvor man har et fokus på, at alt ikke kun er skidt, men at man kan se på det på flere vinkler. Blandt andet se på det fra jorden af. Hvordan har humusen, og hvordan har insekterne og naturen og fuglene ved, at koen er der. Det, som jeg synes, at i dag sådan vidner om, det er, at debatten er en smule sådan skinger i forhold til sådan den her bæredygtighedsdagsorden om at stadigvæk at have animalske produkter på. Vi skal bare gøre det klogt og i mindre mængde, men også at diversitet faktisk er løsningen i hele vores bæredygtighedsdagsorden. Jeg synes altid, det er spændende at komme ud og møde en hel masse andre mennesker, end dem jeg taler med til hverdag. Så jeg har talt med en slagter, og jeg har talt med en indkøber, og jeg har talt med en ansat i et køkken, et stort køkken. Og jeg synes, at det er rigtig interessant at høre deres tankegang og de restriktioner, som de har pålagt i forhold til, hvad de må og hvad de ikke må, og hvordan man ligesom kan udfordre dem i at prøve at tænke lidt anderledes. Jeg synes faktisk, det er enormt fedt at høre den nuancerede debat, der er i dag. Fordi det bliver rigtig tit sort-hvidt, når vi snakker medieoverskrifter. Og det her med at få nuancerne frem i dag,
og snakke om, hvad kødet gør ved os, både kulturelt og gør imellem mennesker, hvordan vi kan arbejde med bæredygtighed og kvægproduktion fra mange forskellige perspektiver. Jeg synes det også har været rigtig, rigtig dejligt at høre.